Så ruller vi. Hej, jeg hedder Niels. Jeg bor i 8000 år C, og jeg har været ude på mit første skraldetogt. Og først så var jeg rundt til række supermarkeder. Der var ikke noget at komme efter, men så er hit pay dirt. Nu skal I se, jeg har faktisk selv det fra. Så er vi klar til spiselemang og skinke i tern og en masse. Der var der rigtig mange af. Jeg kunne faktisk have taget endnu flere. Jeg kunne fylde tasken her en gang mere. Økologiske æbler. Økologiske æbler. Men æbler i hvert fald. Men økologiske gulerødder. Masser af dem. Helt rugbrød. Mere skinke. Masser af kartofler. Økologiske, så vidt jeg husker. Yes. Og små hurtige kartofler. Mere køge. Risbrød. Boller eller noget slags. Mere kød. Jeg tror bare vi tager det hurtigt. Vupti. Alt det her og mere til. Jeg kunne have hentet meget mere. Det havde ikke plads. Så kører den. I hvert fald en tur mere. Smidt ud. Og det fejler ingen verdens ting. Det er lidt drøste. Og jeg ved du godt, vi smider mad ud for 16 milliarder hvert år i det her samfund. Men alligevel, det skal ryste. Kan I have det godt? Hej.